with you in the middle. Terrorister, hvis vi alle sammen kan være der på. Have boost. Ja, nå. Og det er godt krig. Jeg fik dræbt 2. Ja, det gjorde det, drenge. Gjorde du? Det er fucked. Jeg fik også lige kill. Ja, jeg kom igen. Jeg fik 2 kills. Ja. Bare rolig krig, han har skills. Kast en flashbang og så bare... Der er en lige derinde, hvor det er du... Ja, præcis der. Pis. Fuck! Okay, nu er alle sammen over i B. Nu skal vi jo flytte. Fuck! Jeg er sådan en brandgranat. Det er god til CSGO. Yes! Jeg troede, dit hack virkede i liv. Dit hvad? Dit hack virkede. Det troede Mit jeg. hack? Ja. Ja, det troede jeg sagde også. Ja, deadshot! Og så misser han. Det skal man bare ikke hedde. Hey, drengene, kom mig tilbage, og ham den anden. Nu er det kommet mig tilbage, drenge. Så for satan, nu skal jeg skilles. Vi kan godt lide at være idioten. Vi kan godt lide at bombardere landet. Search. Bro. Damn. Lige ovenover. Lige ovenover. Okay, kom der. Jeg fik ham. Hvis jeg nu står her, og han har en pæt, så er det stor chance for, at han skider mig. Bare tænk på det, der er bare nogen, der er idioter. Det siger du ikke. Bare se på dig. Der er liv.